Goddag, mit audience, og i dag skal vi prøve Builders Journey. Det er et lidt halvnyt spil fra, jeg ved ikke om det er fra Lego eller hvad man der har lavet det, men det handler om Lego, og det at bygge med Lego, hvor man styrer simpelthen en lille Lego-klods, og så skal komme videre igennem de her små baner her, sådan en slags puzzlespil med Lego. Og jeg vidste ikke meget omkring det, før at det udkom, og har egentlig gerne ville prøve at tjekke det ud lige siden, og tænkte faktisk lige præcis, det er noget, jeg vil lave en video serie med, eller hvor meget nu end får optaget med det selvfølgelig. Tryk A for at samle op. Sådan der. Og så kan jeg så bevæge rundt. Og så kan man også kigge omkring. Og jeg synes, prøv lige at se ligesom kvaliteten, allerede kvaliteten på det her. Fordi det er jo en af de ting, som der sådan, der skilles ud for mig nemlig, hvordan man kan se ligesom mærker fra fingre. Hold A nede for at placere. Sådan der. Gør vi det rigtigt? Det håber jeg. Sådan der. Yay! Nå! Vi byggede et sandslot. Jeg kan godt lide det her. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg er fan. Og så lad os putte en lille hat på. Yay! Jeg tror så smart, ligesom jeg har fået styr på nu. Og så sætter vi så den er på nederst. Wah! Vand! Lad være! Jeg prøver at bygge ting. Kan du ikke se mig prøve at finde min indre knægt frem? Eller barn, fordi jeg kan ikke finde ud af at sige KN-ord. Brug R for at sætte omkring. Åh, oh, der var noget, der gemte sig der. Okay, vand, kan vi være enige om, at når jeg lægger den her ned og bygger mit tårn, så ødelægger du det ikke? Ej, vand! Troede lige, vi kunne være på kanter sammen. Kanter. Og det her må så være vores, så de to hovedpersoner i det her spil, så ud fra hvad jeg ser fra klip og så videre. Sætter den ned. Sætter den her. Jeg er blevet pro til det her nu. Prøv at se mig, far. Ja, hvad har du? Og du har mere detaljerede klodser. Jamen, jeg er lige bag dig. Prøv at se mig. Jeg kan også. Jeg kan godt, far. Se mig. Og så den her. Ja, for helvede. Men far, vi skal passe på vandet. Det kan ikke lide os. Det kan ikke lide vores kreativitet. Er vi i gang med at det ligner et eller andet fra Star Wars eller sådan noget. Der er også en masse sand og sådan noget. Og så får jeg alle detaljerne. Okay, far. Jeg kan godt lide det her. Indtil videre. Jeg tror godt, jeg kan give et shoutout til Shark Gaming for at sende mig den PC, som der jeg spiller på lige nu. Fordi at en af de ting, som der gjorde det her spil, det skiller sig ud for mig, var netop kvaliteten. At det ser så... Prøv lige at se, hvordan pladerne for eksempel... Der er sådan, der fingermærker på, som om nogen rent faktisk har siddet og bygget det her. Det ser ufattelig smukt ud. Hvorfor kan jeg ikke? Sådan der. Jo, nej, jeg havde den. Sådan der. Den virkede her. Sådan der. Yay! Og så er vi glade. Og vand, du holder dig væk fra vores hyggelige sandslok. Præsentationen løs op. Bygger! Yay! Okay, så er vi så kommet til det. Netop fordi ligesom at det her, det er også et slags puzzle-spil. I guess, så vidt jeg ligesom jeg har forstået det der med, hvordan at vi skal få vores lille knægt til at komme over til vores far-karakter. Hvis vi kan få den her til os. Sådan der. Tager vi den her. Kom så. Sådan der. Og så den næste. Skulle vi have brugt den der klods? Sådan der. Kan vi nå over med den her? Det kan jeg ikke. Jeg kan bruge den der til gengæld. Okay, kan vi så sætte den her, og så bruge den her. Og så... Hvordan? Måske jeg skal sætte den her, og så tage den her. Sæt den derop. Kan det gøres? Knik, kan du komme dertil? Sådan der. Sådan der. Sådan der. Yay! Kæft, hvor det er hyggeligt, det her. Jeg ved ikke ligesom, hvordan jeg kommer til at gøre med det her. Altså med at lave en gaming-serie af det. Fordi at jeg tror, der kommer til at være meget det der med ligesom at... Mig, der kommer til at mumle og sidde og undre mig over, hvordan gør jeg tingene. Og hvordan kommer jeg videre derfra og alt sådan noget. Indsider går det da egentlig meget godt. Kan jeg sætte den der? Vi flytter den her. Nej, det gør vi ikke. Vi sætter den der. Og den her sætter vi her. Yay! Far, jeg nærmer mig. Hvorfor lyder det forkert? Nej, vi kan ikke. Sådan der. Er vi tæt nok på? Det tror jeg. Jeg er godt lavet. Men
Men prøv lige at se det, altså. Det er nærmest som at kigge på et Lego-sæt eller sådan noget. In real time på en måde. Jeg ved ikke, altså, sådan, jeg oversælger sådan kvaliteten og så videre, men det altså, jeg er vokset op med, hvad hedder det, de der Lego, altså med Lego-spillene, Lego Star Wars, og altså den begge to og sådan noget. Og husker ligesom kvaliteten dengang i starten fra PlayStation 2'en for eksempel. Hvordan at, jo, man kunne godt ligesom se, hvordan at tingene repræsenterede Lego-sets. Man kunne se, hvad det forestillede og sådan noget. Men det var ikke på et niveau som det her, hvor at ligesom, lidt ligesom med Lego-film for eksempel. Hvordan at alle de små detaljer og ridser, der var på tingene osv. Prøv at se de grønne tiles der for eksempel. De små ridser, som der er sådan hister her. Altså for sådan en old school Lego-fan som mig at se på det her. Åh, er det for højt? Kom så, Bette. Kan jeg ikke? Jeg tror, jeg skal få ham ned. Kan han hoppe så højt her? Nej, det kan han ikke. Nu er det begyndt at blive svært. Jamen, hvordan fanden kan jeg så? Der er en grøn en der også, men... måske jeg skal... Nej, det blev den ikke højere af. Og dog, vent. Ja, jeg tror, jeg har den. Prøv at se. Sådan der. Så sætter jeg sådan en der. Og så tager jeg den her. Sætter der, og tager den her. Sætter der. Yay! Far, se mig! Det tog kun et par øjeblik. Og så er vi sammen. Og jeg fik en lille rygsæk. Og en lille hat. Kristus, det er hyggeligt, det her. Jeg kan godt lide det. Jeg er fan. Okay, hvordan gør vi så det her? Kan jeg hoppe det op? Det kan jeg nok ikke. Der. Og så der. Og så den her. Ej, det er for højt. Det er for højt. Til gengæld kan jeg se, der er en... jeg tror måske... hvis jeg lægger den her ned. Ja, jeg behøver ikke at placere den hver gang. Sådan der. Tag den der. Sådan der. Yay. Og så... Far! Sådan der. Yay! Præsentation låst op. Klatre. Se, far han viser, hvordan han kan med de store tiles. Nu går der Jungle Crash Bandicoot i den simpelthen. Ja, du gør det ikke nemt, far. Men du gav mig i det mindste et par klodser, sådan så jeg kan komme videre. Men ja, det var lidt et... En Lego culture, we call that a dick move. Så jeg tror måske ligesom, jeg skal... Tag den her, og så sådan der. Sådan der. Sådan der. Kan den... det kan jeg godt, okay. Kan den så nå hele vejen derop? Nej, det kan ikke. Vi skal lige det lille sidste stykke der. Hvis jeg må. Så, ja. Sådan der, og så den her. Detaljer. Sådan der, yay! Hvad har vi nu? Kan jeg nu ligesom bygge med... Så kan jeg sætte ting sammen ligesom andet end bare klodser rum på klodser. Så det bliver faktisk lidt mere detaljeret nu. Er vi i gang med at bygge et bål? Vi er i gang med at bygge en camp! Ej, hvor sødt! Se, så han bygger ligesom vores shelter, og jeg bygger ilden, eller fireplace. Tror jeg. Men jeg vil helst ikke lege mild, far, fordi det er ikke sikkert. Og så er far ved siden af, og så lad os få noget ild på det her. Okay, det placerer jeg åbenbart alligevel. Ej. Det er freaking hyggeligt, det her. Jeg kan godt lide det. Det er meget chill. Hvor er vi så nu? Er vi så far nu? Det tror jeg. Skal jeg slukke nu? Sådan der.
Og igen, den her kvalitet her, altså. Builder's Journey. Nå, det er først nu, vi er gået i gang. Eller var det hele spillet? For jeg har altså lige betalt 17 euro for det her spil her. Nej, okay, vi fortsætter videre. Gudskelov, fair nok. Godt så, jamen altså. Ej, vi fortsætter lidt videre nu. Jeg har ikke lyst til at stoppe nu. Jeg synes, det er hyggeligt, det her. Men jeg skal også virkelig meget på toilet. Åh nej, det synker. Eller gør det? Sådan der. Er det sådan et warning-skilt, det der? Det trekantede. Ej, hvor sjovt. Også ligesom effekter. Igen lidt ligesom med Lego-filmen, for eksempel. Hvordan ligesom, at alle små detaljer, små effekter osv., der er, det er faktisk Lego-klodser. Jeg er lidt usikker på boblerne der til gengæld. Det er lige ikke sådan specifikke Lego-klodser, sådan, som jeg kan genkende. Men men sådan er det faktisk i Lego-filmen. Hvad hedder det? Hvis man går sådan frame by frame og ser alle de forskellige sådan eksplosioner og effekter og alt sådan noget, som der er, så er alting faktisk sådan Lego-klodser, som er ret vildt lavet. Oh, jeg tror der er tid på den her. Åh, den synker. Men så er der da en slags tid på. Så tager jeg den her. Skynd dig. Kom nu. Jeg kan ikke placere den. Ah, så er det for sent. Lad os prøve igen. Så hvis jeg sætter den der, og så tager den her, og bare, den skal bare placere. Nej, jeg havde den. Sådan der. Godt lavet. Okay. Kan jeg så der, og så der. Sådan der. Safe space. Sådan der. Kan vi så sætte den her allerede her med det samme? Og her med det samme. Sådan der. Yay! Så du mig, far. Jeg gik på, jeg ved ikke, lava, eller hvad det end var. Du er en god far. Åh gud, nu skal vi virkelig se at vise vores byggeevner. Hvad var det? Jeg streamede sammen med fellow YouTuber Søren Michael her den anden dag, hvor vi spillede, Lego DC Villains, hvis nok. Og vi kom på de her, altså med vilje, cringe, Disney Channel navne eller sådan noget. Ligesom til sådan, hvad skal man sige, sådan catchphrases eller whatever, som det ligesom, som der altid bliver nævnt sådan i sådan børneserier og så videre, hvor vi så blandt andet kom på sådan, hvad fanden var det, vi kom på? Sådan, nu skal der bygges, eller sådan noget. Så skal der bygges! Og det er spøjs, hvordan jeg ikke kommer på sådan nogle sætninger, mens jeg har spillet det her endnu, men hvordan fanden gør det her? Det kan egentlig meget godt lide, som de giver bare en sådan random klodser, og så må du lidt selv finde ud af, hvordan du kommer videre derfra. Jeg tror, hvis jeg sætter den her, og så tager den her, og sætter den her, så burde vi faktisk godt kunne lave en sti. Burde vi ikke? Så er det den der. Musikken også. Jeg elsker sådan noget chill. Simple noder. Det minder mig lidt om Life is Strange soundtracket på en måde. Som jeg stadig til den dag i dag er ufattelig fan af. Når jeg hører sådan nogle af sangene, hvis de kommer frem på YouTube eller whatever, så det er sådan, det rammer mig lidt på en måde, fordi det var fra en, ikke fordi jeg skal sidde og snakke med et andet spil, mens jeg sidder og spiller et andet spil, men ligesom, men det var, altså Life is Strange var et af mine første let's play, sådan fulde let's play, så vidt jeg husker. Så musikken derfra var sådan, når der er nogle sten her også. Og jeg tror faktisk, jeg skal fjerne sådan, det ligner lige, ja, præcis. Der er sådan en dam her. Men hvad fik jeg så ud af det? Jeg tror, jeg skal sætte den. Åh, der kommer flere. Jeg kan bruge plankerne fra dammen, selvfølgelig. Så jeg kan lave den her. Er der en plank mere? Nej, det var den eneste plank. Men jeg har en idé. Jeg ved, hvad jeg skal gøre. Jeg skal sætte den her. Der. Nå, det var det for langt. Så der. Godt lavet. Der. Så vi skal bare lige have ham hen til midten her, nemlig. Fordi så kan vi nemlig tage den her, og så kan vi flytte den hele vejen herover. Yay, puzzles!
Og så den her. Og så videre. Hertil. Nå, det var lidt for langt. Okay. Kom nu. Det er lidt svært at ramme nogle gange til gengæld. Man skal sådan... Ja, jeg tænker nok, det var for langt. Man skal være sådan en smule perfekt nogle gange. Men det er hyggeligt nok indtil videre. Altså. Især når der er lys på. Jeg elsker det af en eller anden grund. Det er... Nå, hvad kan de her så gøre? Synker de bare ned? Og jeg skal faktisk hele vejen derop. Jeg har også den her del her. Jeg kan lave den her. Jeg har også den her. Okay. Kan jeg ikke bare... Nej. Hvor jeg kan placere den. Sådan der. Okay. Men nu skal jeg jo selvfølgelig så være hurtig, fordi når så snart jeg er ovenpå dem, så... Nå, det var endda for langt, det der. Se, så synker den nemlig. Ja. Kan jeg så plads... Kan jeg overhovedet komme derom bagved? Ikke engang se, hvad fanden det er, jeg laver. Den der står i fejlen. Så hvis vi sætter den der... Og sætter... Og nu fucker jeg det helt op. Der. Ah, det her... Man skal være hurtig med det på en måde. Men måske jeg bare kan bygge... Jeg kan jo egentlig bare sådan bygge oven på det, jeg i forvejen har bygget. Se, sådan der. Og så bare den her her. Så vi kan sætte den her her. Og den her... Oven på den grå, hvis jeg ellers må. Sådan der. Og den der. Og far, så mødes vi igen. Oh, elevator. Okay, fair nok. Nej, nu kommer der. Igen det her med at skulle tænke og så videre. Tager jeg den anden, eller må jeg bruge den? Nej, den må jeg bruge. Kan jeg... Sådan der. Vi skal samarbejde. Det er det simpelthen. Så nu kan jeg forhåbentlig hoppe tilbage igen. Eller hvor skal jeg hen? Kan jeg egentlig ikke bare sådan hoppe den anden vej her? Eller nej, der er ikke noget, jeg kan sætte den på. Og jeg tror ikke, jeg vil kunne nå det op. Jeg vil lige prøve hurtigt. Nej, det kan jeg ikke. Okay, lad mig lige nej, det var... Nej, ja! Sådan der. Den er stresset, den der en Lego-klods der. Den ved ikke, hvor den skal gøre sig selv. Jeg skal hen til midten. Det er det simpelthen. Der. Og så den her. Her. Fjerner... Nej, jeg skal bruge en større en. Det er det simpelthen. Og så den her også. Sådan, så vi kan få den længere ned. Sådan der. Og så skal vi bruge den gul her. Sætter vi den derover. Nope. Så sætter vi den... Derover. Nope. Nej, vi skal selvfølgelig... Jens, det burde du jo have set. Du skal... bruge den her. Så vi kan tage den her. Og... Det er sådan, hvad min kommentering den er blevet til. Så gør jeg sådan, så gør jeg det, så kan man gøre det, og så gør man det. Og så gør man sådan. Så nemt kunne det gøres, og det er derfor, vi gør det. Og den kan selvfølgelig ikke nå hele vejen derop. Nej, for vi skal nemlig af med den her. Eller var det ikke... Ikke gud, nu skal vi virkelig sætte. Sådan der. Fjerne den. Ja, så tror jeg, vi skal begynde at lægge ting over på den anden vægt her, nemlig. Og tage... Ja, vi kan jo egentlig sætte den her. Og jeg tror også, vi skal sætte den her. Få så meget vægt på det her som muligt, stort set. Men, jeg skal... Sådan der. Jeg skal prøve igen. Sådan der. Kan vi så? Var det det? Kan vi så komme videre herfra? Nej, ikke helt. Der er altid lige et eller andet. Sådan der. Godt, lad os prøve igen. Sådan der. Godt. Hej, far.
Så hej far. Hej. Hej far. Far. Skal jeg lige ned på den røde klods der? Sådan der. Hej far. Og så er vi så velkommet til vores hytte, I guess. Ej, hvor hyggeligt. Det minder mig som om op eller sådan noget andet. Kan jeg så komme hjem? Yay. Og så lukker vi døren. Yay. Præsentationen låst op. Stilfinder. Eller stifinder. Stifinder, tror jeg, vi snakker der stod. Hyggeligt. Jamen altså. Åh, nu er jeg blevet større. Jeg er blevet ældre. Fremskridt. Jamen altså, inden vi nu... jamen... Folkens, jeg tror bare, jeg vil stoppe denne video her. Tusind tak, fordi I så med. Jeg er rimelig stor fan af det her indtil videre. Jeg synes, det er virkelig chill og virkelig hyggeligt. Og det er faktisk nogle ret simple puzzles. Det kræver lige lidt tankegang selvfølgelig, men altså... jeg kan sgu egentlig meget godt lide det. Så håber også, I kan lide den her video her. Hvis I kan, så efterlad gerne et like, hvis I også gerne vil se mere af det naturligvis. Og så ses vi bare igen i den næste gang. Vi ses. Magnus.